godt det der, helt rigtigt. Husk at trække vejret. Flot det der, stærk. Ned med hoften, ned med hoften. Pas på garden. Ja, lige præcis. Hold din underhook der. Tryk. Tryk hans hoved ned i gulvet. Tryk hans hoved ned i gulvet. Træk vejret og arbejde. Træk vejret og arbejde. Rigtig godt. Helt rigtigt det der, Emil. Helt rigtigt. Hvis han skubber op, så får du underhooken tilbage. Sæt dig op og få underhooken tilbage. Hvis han begynder at rulle dig, så sæt en hånd ud. Hold balancen. Du vil holde dig øverst. Hold balancen. Det er rigtig godt arbejde det der. Hold balancen øverst nu. Yes. Få din venstre underhook tilbage. Få din venstre underhook. Sådan der. Rigtig godt, Emil. Pas på garden nu. Højt op med dit høje ting. Træk bedre arbejde. Så godt ud, Emil. Så rigtig godt ud. Vi bruger for mange kræfter. Skub øverst op på hans knæ, hvis det er. Derop. Videre. Til guard. Lige præcis. Ej, ikke nogen point, Emil. Det er lige meget. Nu er du i guard. Skub på hans hoved lidt. Skub lidt på hans hoved. Skub lidt på hans hoved, Emil. Se, hvad han giver dig. Godt, det der. Glat med dine ben. Husk at arbejde vinkler. Sæt en fod i hoften. Sæt en fod i hoften. Vær klar til at sparke over. Fod i hoften, Emil. Ja. Sæt en fod i hoften. Tro på det. Træk knæ op. Ja. Du har 2 minutter, Emil. Træk vejret, så arbejder du. Kan sagtens holde det der tempo. Lige for sent. Så hvis han sidder sådan der, Emil, og kan slippe med armen, så åbne benene. Åbne benene, Emil. Giv på banke åbne benene. Åbne benene, Emil. Åbne benene. Ja, lige præcis. Åbne benene. Han passerer ikke. Så kører vi fasen. Thomas, kan du ikke hjælpe mig? Ja, træk den. Flot, Emil. Stærk. Stop. Du er på den rigtige side. Spark over. Hold fat. Ned med skulderen. Tag topposition. Ryk. Stræk ham ud. Få en arm under. Underhook. Hold underhooken. Stræk ham ud. Stræk ham ud. Tæt ind. Brystkassen ind til hans ryg. En underhook. Hold dig tæt til ham. Brystkassen ind mod hans ryg. Hold dig sådan der. Løft ham op. Op med det hoved. Hold ham ned. Bliv ved med at mase ham ned. Kig efter armbaren. Ja. Op igen. Hold dig på ham. Flot det der. Side choke. Ned med maven. Få fat i venstre biceps. Yes. Helt ned på maven. Sprawl ned. Sådan der. Tryk din hoved ind mod ham. Klem. Ned med hovedet. Tryk dit hoved ind mod ham. Læg dig ned på maven. Godt det der, Fars. Godt arbejde. Og så træk vejret. Træk vejret. Pas på bridgen. Hiv din arme til dig. Træk vejret. Gå ned på bridgen. Ja, det er helt rigtigt. Men du skal over med din venstre arm. Du skal din venstre arm over hans hoved. Ned efter armbåndet. Eller ryggen. Skal ind mod mig. Ja, helt rigtigt. Mike, 2 minutter igen.
Træk med at arbejde. Så som mig. Arbejde, arbejde. Han er mere træt end dig. Så godt ud bare. Så ser rigtig godt ud. Tryk hans hoved ned. Ja, ja, der er ikke noget der. Flot. Ryk, ryk, og stræk ham ud. Det er så meget. Håber den op i armen, der bliver korten sådan 50-50. Kom over hans hoved med din venstre arm nu, og så gå på den. Gå på den, Kimura lock. Spark over med på højre ben, spark over, den er der. Sidste minut, Fars. 1 minut tilbage. Mike, kan du ud? Skal lige holde ind igen med... Mike, kan du ud? Mike, få det ene ben helt flat, og så kom lidt op på siden. Skål for slag. Mike. Okay, sats og spark over til triangle. Sats og spark over til triangle. Eller armbar. Ja. Begge hænder på en arm nu. Lægger og flagrer hans arm. Begge hænder på en arm. Skub ned i gulvet. Skub ned i gulvet. Skub. Og kravle op med din knæ. Ja. Armbar. Okay, de sidste sekunder nu. Gå på armbar også, om du ikke har den. Skab noget. Lige præcis. Skab noget. Gå på den næste arm. Ja. Triangle! Rigtig godt, Mike.